kommer hen. Alle ved det, det er december. Vi kan af ærlighed, det er december. Og årets mørkeste tid, måske det derfor. Det er december. Tær ikke meget jul på togstation i frost her. Klokken lort. Toget til XX er desværre forsinket. 12-15 minutter. Tær ikke meget jul i 2 minutter svar. En 7-11, mens jeg optanker mit rejsekort. 700 kroner, tak. Det er december, vi kommer ind. Alle ved det, det er december. Og årets mørkeste tid, måske det derfor. Men det er december. Tær ikke meget juli, den tær ikke længere. Er her til at fejre den glædelige jul. Usynlige hinsides ting. Tær ikke meget juli, kirkens gamle bøger fra en fjern fortid. Jeg får altid at vide at smide gamle ting ud, men det gælder åbenbart ikke ting fra Gud. Det er december, vi kommer hen alle med. Det er december, vi kan af ærlighed. Det er december, og årets mørkeste tid, måske det derfor. Men jeg tror på lyskædens komme til jul. Det er december.